Genetikken bag de forskellige blodtyper er Josefine og Frederikke første K. De blodtyper vi har med at gøre i et AB0-system er A, B, AB, 0. De gener, der er i spil, er A, B og 0. Det vi kan aflæse fra et AB0-system er en oversigt over, hvilke egenskaber de forskellige blodtyper har. Vi kan fx se, at hvis du har blodtypen A, så er din genotype AA eller A0, og dit antistof er B. Det er også relevant i forhold til, hvilken blodtype der kan modtage fra, og hvilken den kan give til, men det kommer vi mere ind på senere. På diagrammet kan man se, at AB ikke har nogen antistoffer. Det betyder, at de er kodominante, altså lige dominante. Det gør også, at de er universelle modtagere, altså de kan modtage fra alle. 0 er universel donor og kan derfor donere blod til alle de andre blodtyper. I rhesussystemet er der positive og negative blodtyper. Rhesussystemets antigener findes kun på overfladen af de røde blodlegemer. Der er flere forskellige antigener i rhesussystemet, men det vigtigste antigen er D-antigenet. Når man skal bestemme rhesustyper, tager man derfor udelukkende hensyn til dette antigen. Hvis man har D-antigenet, så er man rhesus positiv, og hvis man ikke har D-antigenet, er man rhesus negativ. Krydsningsskema. Her er et eksempel på to blodtypers genotyper. Vi har taget udgangspunkt i A0 og AB. A kan kodes med sig selv, men også med 0, da den ikke har nogen antigener og er universel donor. I dette tilfælde er A dominant, og 00 er recessiv. Hvis vi tager et tilfælde med AB, så er de kodominante, hvilket vil sige, at A og B er lige dominante. De er også derfor universal modtager. Antigener. Antigen er et overfladeprotein på cellemembranens overflade, og det fungerer som en slags genkendelsesmolekyle. Et fremmed antigen udløser en immunreaktion, hvor kroppens immunforsvar danner antistoffer. Antistofferne binder sig derefter til antigenerne og skaber den reaktion, som kaldes agglutination, eller blodsammenklumpning. Det vil derfor betyde, at hvis du får det forkerte blod, så vil dit blod størkne eller nedbryde. Det er derfor rigtig vigtigt, at du får det blod, der passer til din blodtype. Vi demonstrerede Josefines blodtype ved at lave et lille prik på hendes finger og dryppe hendes blod ned på et Eldon-kort. Ved at optage hendes blod og blende det med de varierende antistoffer, kunne vi se, at Josefine havde blodtypen 0 positiv, ligesom 35% af den danske befolkning. Vi kan se, at Josefines blodtype er 0 positiv, da anti-D-feltet er grynet og utydeligt, ligesom billedet vist til højre. Josefine kan derfor donere blod til alle og modtage fra 0. Josefines genotyper. DD, store D og lille d og 00 er nogle eksempler på, hvilke genotyper der kan ligge bag Josefines blodtype, da hun har blodtypen rhesus positiv. Hvis vi skal sammenligne de to målinger, kan vi se, at der er nogle små udsving. Det er fordi, at der er blevet opmålt på to forskellige måder. I første K var der 21 personer, der valgte at få afmålt deres blodtype, hvor at procenterne eller gennemsnittet for Danmark er valgt over en større række deltagere. Det vil altså udgøre i, at hvis der var 3 på K, der havde en meget speciel blodtype, så ville det udgøre en større procentdel, end hvis der var ud af 100 mennesker. Det kan også være, at man har afmålt forkert ved f.eks. at overføre de antistoffer, der er anlagt på Eldon-kortet til de andre, altså man har blandet dem sammen.